Er det godt? Det er godt. Okay. Må jeg spørge noget? Jeg tænkte på, nu skal jeg jo ikke lege. Sætter han, lægger han sig ned for langsomt, tager det noget ræb der? Nej, det kan du ikke se, eller hvad? Jeg tager det fra en frøvinkel senere. Ja. Okay. Så derfor er det lidt. Og så er det lige meget. Okay. Men faktisk er en fin fart, fordi det er sådan lidt, ligesom i film, der er sådan. Okay, ja, fint nok. Det gør det. Det ser helt vildt dumt ud, men de gør det i film. Jeg vil bare tage det. Skal jo gøre slags med smertefrit. Ja. Eller smertefrit. Ja, ja. Det er ikke så, hvis du bare dør med det samme. Det skal være smertefrit. Langsomt er smertefrit. Langsomt er smertefrit. Nå, vi tager lige helt en gang til, bare for sjov. Ja. Bare lige sådan, som,